blomster, så super godt set. Jeg skal nok komme og købe blomster. I kan være helt rolig. Det glæder mig til, fordi jeg synes, det er fantastisk, at I sådan, ja, det der med at kaste jer ud i noget andet og prøve, så jeg gør, hvad jeg kan for at bakke op, og det håber jeg også, I andre gør, bakke op, så vi er sikre på, at det kommer godt fra start, og så stille og roligt, ja, så bygger det sig op. Så skal vi klippe snoren, og så byder jeg velkommen til. Ja, den er ikke til. Nej, er I klar? Så åbner vi et Ejersbos blomster her på Randisvej. Sådan der. Hey, tykke! Så får du bare en der. Så ligger vi lige der. Yes. Så skal vi bare sætte den ind her. Start åbning af døren her. Det gør vi. Ja, første gang skal den lige... Skal man lige ind med NemID jo. Ja, MiD hedder det nu. Sådan der. Jeg fik også. Sådan kommer man ind. Hele døgnet. Der er ikke nogen undskyldning for at ikke give blomster til morsdag, eller farsdag, eller bryllupsdagen, eller fødselsdagen, eller noget. Eller bare en helt almindelig gråværsdag, hvor man tænker, ej, jeg trænger til noget. Jeg må ikke lukke andre ind, må jeg det? I dag må jeg gerne. Jeg har fået særlig dispensation. Men det er dejligt let. Yes. Det er super flotte varer.